Det var en god oplevelse. Jeg synes, det var en rigtig flot rute, seværdig rute, hvor man starter herinde på Carlsberg og løber op ad bakken her, op mod Søndermarken, så drejer over mod Vesterkirkegård. Så får et rigtig godt løb derovre med noget flowløb, gode flade stier. Kommer rundt der over til op mod Søndermarken. Det bliver lidt mere kuperet til sidst, så man skal nok lige spare lidt på kræfterne til omkring 6-7 km. Hvorefter man så løber tilbage til mål her på Carlsberg. Så generelt synes jeg, det var en super flot rute.